Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der vil jeg filme en pakke med mig til kursusvideo. For det er jo ved at være kursustid igen. Og nogle gange så kan det godt være lidt svært at vide, hvad det er, man skal pakke. Jeg vil egentlig bare lade jer se, hvad jeg pakker, når jeg skal på kursus. Og så vil jeg give jer en masse små tips og tricks til, hvad der kan være smart at pakke. Lad os bare komme i gang. Så først så vil jeg lave min kæmpe rygsæk frem. Jeg har en ret stor rygsæk. Men man finder i hvert fald sin taske frem til starten. Og så det, jeg plejer at gøre, det er, at jeg lægger min sovepose i bunden. Så det vil jeg lige gøre. Jeg sørger for at få min sovepose til at ligge godt og solidt ned i bunden, sådan så min taske står. Det synes jeg nemlig er mega smart. Det næste, jeg egentlig vil pakke, det er mit liggeunderlag. Og jeg har sådan et lille smart og pustet det. Hvis man har et ikke at puste i liggeunderlag, så vil jeg altid spænde det udenpå. Det kan man også gøre, hvis man har en sovepose, der er meget stor, eller hvis man har en meget lille taske. Men jo mindre man har udenpå, jo mere handy er ens rygsæk. Og jeg synes godt, at det nogle gange, altså man kan få lidt overbalance af, hvis ens sovepose hænger herop. Så jeg kan godt lide, at det hele kan komme ned i. Men nu skal vi egentlig til delen, hvor jeg skal pakke mit tøj. Og jeg plejer at bruge plastikposer. Hvis nu det regner, så bliver alt ens tøj godt allerede inden man er gået i gang med kurset. Så derfor så har jeg altid plastikposer, jeg kan pakke i. Jeg synes også, det er meget mere overskueligt. Jeg kan starte med at pakke mine bukser. Jeg har sådan nogle friluftslivsbukser, sådan nogle fjeldrevne. Og jeg synes, at når man har sådan nogle friluftsbukser, så er det rigeligt med to par. I virkeligheden kunne man godt overleve med et par, men det er mega nederen at stå på lejren eller på kurset, og så det ene par er blevet vådt, fordi det har regnet mega meget en af dagene. Og så har man ikke nogen bukser med til, at man kan skifte til. Så pak to par. Og så hvis man skal afsted på et lidt koldt tidspunkt, så plejer kurserne at ligge i efteråret og i påsken. Så det er bare mega smart at have sådan nogle tights med, man kan have inde under sine bukser. Tights, lange underbukser eller whatever. Nogle tynde bukser, du kan have inde under, så du ikke kommer til at fryse mega meget. Og så kan vi pakke bluserne med det samme. Dem pakker jeg i en ny pose. Der gælder egentlig det samme med bluserne. Pak en tynd langærmet, tætsiddende trøje. Og så pakker jeg altid rigeligt med t-shirts. Jeg føler ikke, at man kan gå ned på det. Man kan jo godt have dem på mere end én gang, men jeg pakker altid lige mere end rigeligt. Og det, jeg plejer at gøre, det er, at jeg plejer at have to eller tre langærmede bluser med. Jeg har en sweater, en hoodie med zip. Jeg har også nogle små waterproof bags. De er mega nice. Jeg har dem bare kun i 2 liters. Men jeg ved, at man kan få dem i større udgaver, og jeg ønsker mig dem faktisk også, fordi jeg synes, det er lidt nederen at rende rundt med almindelige plastikposer. Måske har nogle ting, der kan komme ud den der. Mit nattøj måske kan være der. Og som nattøj, der har jeg bare et par lange bukser og en t-shirt. Det synes jeg er rigeligt. Der er også nogen, der synes, at det er faktisk er varmere, hvis man bare sover i sit undertøj. Jeg vælger normalt indergrupper. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Så der synes jeg i hvert fald, at det her nattøj er helt fint. Det var perfekt. Så har man en lille bitte pose med nattøj. Så kan jeg lige så godt pakke mit toiletgrej med det samme. Jeg har sådan en lille, fin toilettaske, der er vandtæt. Men jeg tror, jeg vil starte med at proppe de første poser ned i tasken. På tasken igen. Og så har jeg sådan nogle siderum her, og jeg plejer altid at proppe min toilettaske og undertøj og sådan noget i sidelommerne. Okay. Når man har strømper med, så tag altid lange strømper med. Hvis dine ankler bliver kolde, så bliver du ret hurtigt kold. Og det er ikke lækkert. Og så et andet lille tip, som jeg fik på mit første seniorkursus. Skift strømperne om aftenen. Især hvis man sover udenfor i telt eller sådan et eller andet. Fordi du har svedt i strømperne hele dagen. Så hvis du så sover i dine våde strømper, så bliver din tær helt sikkert iskolde, og så får du en dårlig nat. En ting, jeg også gik ud og købte, det var sådan nogle helt specielle vandrestrømper. Og det synes jeg bare er mega fedt, fordi så er der noget mere støtte til ens fod. Og hvis man er sådan en, der fryser rigtig meget om tæerne, så kan de også give noget ekstra varme. Men hvis man sveder helt vildt meget om tæerne, så er de også gode til at regulere det. Så jeg synes i hvert fald, at de er mega nice. Det næste, jeg kan tale om, det er håndklæde. Og jeg har sådan et lille fiber håndklæde.
det fylder ikke særlig meget, så jeg synes, det er mega smart at have med regntøj, bukser og jakke. Og pak nu det regntøj, fordi det er mega nederen at få våde ben og alt muligt. Og våde bukser, våde trøjer og bare være gennemblødt, hvis man kunne have haft det tæt regntøj på. Så har jeg også altid huer at vandre med. En hue kan være rigtig smart at sove med, hvis man sover udenfor. Fordi man mister faktisk sådan noget 40% af ens kropsvarme gennem ens hoved. Så det pakker jeg også lige. Så har jeg et spisesæt. Hvis ikke I har set spisegrejstesten, så gå lige op og klik her op i kortene. Og så kan I se den. Jeg tror, jeg pakker den her op i toppen. Hov! Der lå lige noget hækket pakket ud. En lader. Det er altså også mega smart lige at have med, og det står næsten aldrig på pakkelisten. Det kan også være smart at tage en powerbank med, hvis man nu er et sted, hvor man ikke lige kan lade hver dag. Så er jeg siden af dag. Man kan spænde det udenpå. Det vejer ikke så meget, og det fylder ikke så meget. Så har jeg altid en buff med mig. Nu tager jeg ikke lige den der med, for jeg har altid en siden af her i min skjorte. Men jeg synes, det er mega smart at have en buff med, fordi man kan bruge den som halstørklæde, man kan bruge den som hue. Man kan bruge den som bind for øjnene, hvis man lige pludselig vil lege en eller anden leg. Den er mega smart. Jeg elsker buffs, så det er i hvert fald en kæmpe anbefaling at tage sådan en med fra mig. Så kan man også tage sådan et multitool her med. Hvis man er god til at bruge sådan en her, så bliver man altså holdets handyman. En rigtig smart ting at have med også, det er en eller anden form for spil. Nu har jeg taget kortspil, fordi det var lige det, jeg kunne finde, jeg havde. Men i hvert fald så er det mega fedt lige at have nogle spil med, fordi så bliver man altså allerede lidt populær fra starten, når man lige kan hive sådan lidt frem. Alt efter hvor man bor i landet, så kan det også være, at man har en rigtig, rigtig lang transporttid frem til sit kursussted. Så det er i hvert fald en kæmpe anbefaling. Det fylder ikke så meget i tasken, så det kan man godt lide her. Det sidste jeg har, som jeg skal pakke, det er sko. Og jeg plejer altid at tage mine vandresko med. Det kan også være et par gummisko, hvis man har vandrestøvler, synes jeg, man skal tage dem med. Ellers så skal man i hvert fald have nogle vandtætte sko med også. De er rimelig beskidte nedenunder. Så derfor, hvis jeg skal pakke dem, så prøver jeg dem altid lige ned i en plastikpose, så ikke de gør alting lidt beskidte ned i tasken. Men jeg skal afsted i dem her, så dem vil jeg ikke pakke. Til gengæld noget, jeg gerne vil pakke. Et par gummistøvler. Jeg hader selv at gå i gummistøvler. Men det er altså rart at have et par gummistøvler med, hvis det bare øser ned. Og det hele ugen, om der ikke er et tidspunkt, hvor der bare ikke er noget vand. Hvis man først bliver fuldstændig gennemblødt om sine fødder, og man kun har et par sko med, og eller hvis man har to par med, og de så begge to bliver gennemblødt, det er noget værre rod. Og gummistøvler er altså bare bedst, hvis man skal ud og gå i vandpytter, og man skal være i regn hele dagen. Så dem vil jeg pakke i hvert fald. Så fik jeg pakket tasken, så jeg er klar til kursus. En lille ting, I skal huske, det er læs lige under jeres eget deltagerbrev, om der er noget specifikt, I skal have med på jeres kursus. Jeg har tit haft skulle have en t-shirt med, eller papir og blyant, en ting, der beskriver en et eller andet sjovt, de nu har fundet på, man skal have med. Men ellers så er jeg klar til kursus, og det håber jeg også, at I blev. Så jeg vil bare sige mange tak, fordi I så med i den her video. Og så håber jeg, at vi ses igen i vores næste video. Hej!